Det første, jeg ville gøre, det var, at jeg ville kigge på mit eget site, hvordan det er præsenteret i søgemaskinerne. Og der er det sådan nogle helt basic ting, som det, man kalder titeltagget på en hjemmeside, og meta-description. Det er det, der er præsenteret med det blå link og den sorte tekst nedunder. Det vil jeg kigge på og få det optimeret, sådan så brugerne får lyst til at klikke på det. Så det er absolut der, jeg starter. Altså man kan sige, det som vi i branchen griner mest af, det er at når vi får en kunde ind, som sælger et eller andet produkt og siger til os, at vi vil rigtig gerne ligge godt på rengøringsmidler for eksempel. Og så går man ind og kigger på den her potentielle kundes hjemmeside, og så siger man til dem, var det ikke en idé måske at skrive rengøringsmidler på jeres hjemmeside, hvis I gerne vil finde på Google, fordi at den branche har det typisk med at kalde det sådan nogle miljømidler og alt muligt med miljø, men det er bare ikke det, folk søger på. Så man kan sige, det er det, som vi sådan, kan man sige, griner mest af i branchen, at folk tror, at de kan blive fundet på søgeord, som der ikke står på deres hjemmeside. Man ser dagligt tal, hvor folk klikker på søgeresultaterne, og det er en enormt stor procent, som klikker på de 3 første i forhold til de 7 næste på søgeresultatsiderne. Så derfor er det vigtigt at ligge i toppen på Google, når vi snakker søgemaskiner i Danmark, så er det typisk Google. Det bedste værktøj til, når man arbejder med søgemaskineoptimering, det er Google selv. Google har rigtig mange tekniske fraser, man kan skrive i søgefeltet, som gør, at man kun kan se sit eget site, og man kan se, hvilke sider, der er optaget af søgemaskinerne og sådan nogle ting der. Så Google selv viser, hvad de finder, der er Google faktisk det bedste til at se, hvad der sker med ens egen hjemmeside i søgeresultaterne. Jamen, jeg er ikke bleg for at anbefale en af mine konkurrenter, som der er Thomas Rosenstand. Det kunne være meget vel starte med en af hans SEO-lex, for eksempel. Start med at læse den. Den er sådan rimelig basic. Og kommer rigtig godt rundt om SEO. Når man så går ind i de mere tekniske detaljer, så vil jeg begynde at bruge Twitter. Og begynde at følge de online folk, som der er på Twitter der, for der kommer rigtig mange gode links til udlandske blogs, så man også får en anden indgangsvinkel på SEO. Jeg har en blog, men at blogger selv, det er så meget sagt, den er gået i stå, min blog, men det er på grund af de sociale medier. Jeg bruger Twitter rigtig, rigtig meget. De anbefalinger, der kommer derfra, er typisk folk, som der selv har læst artiklen, og synes, den er god, og gerne vil dele den. Det vil sige, at man har et filter på, i stedet for at have abonnement på rigtig mange forskellige udlandske blogs, så kan man bruge Twitter som filter og sige, men så får man kun det gode ind. Man kan sige, det kan selvfølgelig også være, at man misser noget, og derfor så bruger jeg selvfølgelig stadig mit RSS-feed. Ja, det er jeg. Jeg har lige sammen med en, kan man sige, det er ikke en, jeg vil egentlig kalde ham SEO-mand, men han arbejder kun med sine egne projekter, med affiliate og AdSense. En, der hedder Michael Rik, har jeg lige startet et podcast op sådan med, som der hedder Industrious Geeks, hvor vi udsender hver uge. Og og der vil jeg også anbefale, at folk følger med, for der snakker vi rigtig meget om online.
Jamen, jeg synes faktisk, jeg har mange gode, oplevelser, når man får lov til at tage fat på et site, og få det sat teknisk rigtigt op, og få lavet noget linkbuilding til det, så kan jeg se, på mine kunders bundlinje, at de får skabt en rigtig god forretning, og så man siger, succesoplevelser er næsten dagligdag for mig. Jeg synes, at de danske virksomheder er kommet rigtig, rigtig, rigtig godt med. Det selvfølgelig, når man ser så mange søgeresultater, som jeg ser, så tager jeg mig selvfølgelig til hovedet hver dag stadigvæk. Men folk har åbnet øjnene for, at der er potentiale her, og rigtig, rigtig mange virksomheder er med.